det kom til at betyde rigtig, rigtig, rigtig meget for dig. Hvad for mig? Grundlæggende, sådan som jeg har det med dig, der har jeg det sådan, at du er simpelthen kommet for tidligt. Du så ud, jeg kan simpelthen ikke tage dig med videre. Men det er gjort ud fra et kæmpe, kæmpe kærlighed til det, du kan nu. Ikke også? Tak for nu. Det er rigtig skuffet, men alle har set de dygtige også.